Og det går i nettet. Så er der sætter Mads Folk igen til Lene Køben. Bare den nu vil komme denne gang. Lene Køben havde været foran 10-6 i andet sæt af VM-finalen i 1977, men hun måtte ud i ombolde, før englænderen Gillian Gills blev besejret. Hey, hvor er det spændende. Den går ud, og Lene er verdensmester. Er der nogen, der har fortjent det, så er det i hvert fald hende. Efter sejr på 12-9-12-11 over Gillian Gills. Og naturligvis enorm jubel i den danske lejr. Verdensmesterskaberne i Malmø i 1977 var de første officielle i badminton, og Lene Køben endte i sikker stil øverst på podiet, selvom nerverne drillede en del i finalen. Jeg ville så gerne vinde, og det er klart, at jeg var nervøs, lidt nervøs, da jeg gik ind, indtil man får spillet i gang. Altså, der blev nervøs igen der på 10-6 i andet. Det har sine, det er jo naturligt. Ikke? Hvorfor er det naturligt at blive nervøs, når man fører 10-6 og har matchbold? Man vil jo så gerne vinde, ikke? Jeg ville så gerne vinde på 10-6, ikke? Og publikum var med mig, de klappede hele tiden, ikke? Jeg var altså så nervøs, at jeg kunne næsten ikke holde på ketchen, da jeg skulle serve på 10-6. Men det var ikke kun i single, at Lene Køben strøg helt til tops. Det gjorde hun også i mixdouble, hvor hun spillede sammen med Sten Skovgaard. Og der er den! Se, Sten Skovgaard fatter grædende om, tror jeg. Jeg tror, Sten græder. Men en helt fantastisk. Jeg tror, han er overvældet af nerver. Efter en kort tur over Øresund blev Lene Køben og Company modtaget og hyldet af masser af danskere ved ankomsten til Nyhavn. Danmark vandt guld i hele tre rækker ved VM i Malmø, i det Flemming Dels, her øverste billede, blev verdensmester i herresingle.